Kære Tobias og resten af teamet inde hos Tori Travels. Jeg har stødt på jeres jobopslag inde på jeres hjemmeside til en stilling som rejsekonsulent, og i den forbindelse så vil jeg gerne lige hurtigt gøre opmærksom på mig selv. Jeg hedder Lasse, jeg er 32 år, og jeg bor pt. i København, men er flytbar i forhold til job. Jeg har rent professionelt de sidste 5 år siddet i en stilling som administrativ koordinator hos delebilsfirma i København, hvor jeg har haft en masse erfaring med kundeservice og generelt administrativ behandling af sager. Jeg er uddannet fra Aarhus Universitet i spansk, lingvistik og kultur, og fremmedsprog og fremmede kultur, det er generelt noget, der har præget mit liv meget de sidste par år. Personligt så har jeg en enorm rejselyst, og jeg har et rigtig godt planlæggergen i forhold til rejser. Jeg elsker at planlægge rejser, og jeg har også en stor interesse i fremmedsprog, og har et rigtig godt sprogøre. Jeg taler flydende spansk, og udover dansk og engelsk, og er de sidste par år så småt begyndt at lære mig selv japansk, så jeg har en basisforståelse for sproget. Hvis I vælger mig som jeres kommende medarbejder, så får I en kollega, som har en god organisation i sit arbejde, er god til at planlægge sit arbejde, har en masse gode kreative idéer og har en rigtig stor rejselyst og en stor interesse i forskellige kulturer og sprog. Samtidig så vil I få en kollega, som vægter det personlige på en arbejdsplads rigtig højt og gerne vil bidrage til et rigtig godt kollegaskab. Det var en meget kort introduktion af mig. Jeg har også vedhæftet mit CV, så jeg også kan se lidt mere om, hvad jeg har lavet. Jeg håber meget på at høre fra jer i forbindelse med stillingen. Hvis I har nogle spørgsmål, så skal I endelig bare spørge, og så sidder jeg klar til at besvare dem.